looking for the walking carpet. Let's try to be professional about this. Du ser ikke statisk. Jamen, vi har jo før med snakket om, at vi skulle gøre det her længe, jo. Længe, ja. Altså, det er rigtigt. Det er jo ikke bare lige sådan en hov. Nu skal vi lige se, når jeg træder. Nej, det har været længe undervejs. Det har det. Ja, det og med de ord, så vil vi byde jer velkommen til denne uges torsdagssnak. Hvordan har jeg startet det? Og den fine stemme, I kunne høre, var Michael Køge, som har været med tidligere. Og er det næste skud på stammen i forhold til vores Lars von Trier-tema. Og sidste gang, der snakkede vi med Allan Jensen. Der snakkede vi dog. Men det gjorde vi ikke. Nope. Det gjorde vi, men det gjorde vi ikke alligevel. Men idioterne. Og denne gang har vi set The House That Jack Built. Endnu en film af Lars von Trier. I talende stund, Lars von Triers seneste film. Ja. Fra 18. Ja. Ja, det må det være. Må den være. Ja. Og det er... Vi skal selvfølgelig advare kraftigt mod spoiler, som vi plejer. Vi kommer til at tale frit om den her film her. Hvis man kender lidt til Lars von Trier, så ved man, at det ikke er en helt almindelig film, man går ind til. Og det er det heller ikke umiddelbart, den her film her, tror man. Fordi når man begynder at komme ind i filmen, så virker den faktisk sådan meget almindelig, den her film her. Ja. Der er en fortælling, vi følger med, vi griner lidt undervejs. Vi har en hovedkarakter, vi egentlig godt lidt kan lide, selvom han er en serial killer. Men så sker der nogle ting undervejs, som er lidt Lars von Trier'et. Og det kommer vi selvfølgelig nærmere på. Jeg ville have sagt noget her til at starte med, som vil kaste over på, hvad vi skal snakke om i selve filmen. Men inden vi gør det, så vil jeg lige sige eller anbefale folk om at gå ind på YouTube og selvfølgelig abonnere det herinde, hvis I ikke allerede har gjort det. Og hvis I gør det, så lige tryk på den lille fine klokke ved siden af. Så er I notificeret. Og så har vi jo ramt 100 subscribers. What? Shit, man. Ja, ja. Og vores nummer 100 subscriber var Tim Tim. Tim Tim 116. 116. Skud ud til Tim Tim 116. Ja, og den her film her, synes jeg, det, jeg tror, det bliver spændende, den her film her. Fordi at et godt stykke ind i filmen, stort set filmen, der var jeg eddermame hooked i den her film her. Der sker noget til sidst, der har frasorteret mig fuldstændig. Yep. Fuldstændig. Og så kommer der Hit the Road Jack til sidst, og så er jeg klar igen. Ja. Men så er filmen også slut. Og jeg ved ikke, om vi bare skal starte fra starten af filmen, eller vi bare sådan skal kaste det rundt med, hvad den der film handler om, eller... Jeg tror måske, det bliver sådan noget lidt ligesom modafsnittet, hvor at, Lars, vi siger vores initial reaction, fordi at det kan jeg mærke, at Michael, han vil rigtig gerne høre. og når vi så har sagt, hvad vi synes og tænker om filmen, så tænker jeg, at vi prøver at lægge lidt af det over til Michael for at høre, hvad du synes, men også alt det research, du har gjort, og den viden, du har omkring Lars von Trier og den film her. Og hvad budskabet er med den, fordi jeg tænker umiddelbart, at den her slutning er, vi har advaret mod spoilers, men den slutter med, at Jack, han flygter med ham her, Verge. Her, ned i, ja, ned i en kældershaft, i det her rum, han ikke har kunnet åbne, før han er desperat nok for at opnå sin, en af sine store kunstformer, så får han viljen og styrken til at åbne den her, det rum her. Og der sidder Verge inde i, og har så været med lige fra starten af, finder man ud af. Men lige inden vores kære Jack, han bliver busted af politiet, kommer de så ned i det her kloakshaft, som ender sig med at blive helvede. Umiddelbart er det vejen til helvede. Og umiddelbart, i min fortolkning i hvert fald, at de når til helvede, og de når til den her bro her, hvor han siger, jamen engang var der en bro, hvor man kom ud af helvede igen. Det kan vi ikke længere. Nu skal man gå hele vejen tilbage igen. Og Jack er sådan, jamen det er lige derovre, kan man så ikke bare prøve at klatre? Det kan du godt. Mange har prøvet. Ingen har fuldendt det, og Jack falder ned i hullet her, og filmen slutter der. Og nu er det ikke fordi, jeg skal sige, at hvad filmen handler om, hvad filmen ikke handler om, men jeg tror umiddelbart ikke, at det er det, der sker. Jeg tror, det er noget, man skal sidde og tolke og fortolke lidt, hvad det her helvedes rejse skal symbolisere. Morten, har du så nogle umiddelbare nogle tanker? Første reaktioner på, hvad jeg lige har set. Mm. Jamen altså, jeg synes jo egentlig, du beskriver meget godt i forhold til, at filmen er delt op i to. Altså, vi har del 1, som jo er sådan meget mainstream film, meget sådan almindelig. Altså, der, det man kan sige, det er måske lidt ualmindeligt, det man ser i forhold til en almindelig, hvad hedder sådan noget, seriemorderfilm og krimifilm, ved at vi følger seriemorderen, og at han er... enormt realistisk i forhold til hans måde at bevise på det her med, at han er virkelig kluntet og akavet til at starte med, og det mere han får det i fingrene, det bedre bliver han også til det.
Og mere manipulerende bliver han også. Og mere manipulerende bliver han. Han bliver meget mere menacing undervejs i filmen. Og man har egentlig, det snakker vi også om undervejs, det her med, at man rooter ind næsten for ham. Altså, og det er virkelig imponerende, at man kan gøre det med en seriemorder. Fordi at, altså, hende den første Lady 1. Og Uma Thurman. Yes. Uma Thurman, ja. Kaldt Lady 1. Ja. Hun, altså det, for det første, så det, jeg synes, det er helt vildt mærkeligt. Altså, det, allerede der begynder der at være noget, der er helt skævt her. Fordi hun siger det her med, du kunne jo være en seriemorder og sådan nogle ting der. Det er helt virkelig mærkeligt, og det håber jeg også, du har nogle kommentarer til, Michael, fordi at... Altså det sjove ved Lady 1, altså Uma Thurmans karakter, det snakker vi også om, det er det der, man... Altså i modsætning, i de fleste seriemorderfilm, der er man, altså du ved, selvfølgelig har man en seriemorder som en, hvad hedder det, protagonist, som man ligesom har som hovedkarakter, man følger og sådan et eller andet sted også holder lidt med, men man er heller, altså man er også, man har fået sympati for vedkommendes ofre samtidig. Men hvor, når vi ser Lady 1 og følger Lady 1, man sidder vidderligt bare lidt sådan, så slår den dog for helvede bare ihjel. Altså, hun har da givet dig, hvordan du kan slippe afsted med det her. Ja. Og hun er lavet og skrevet så møghamrende irriterende, og spillet også perfekt af Uma Thurman, fordi man sidder virkelig og bare lidt sådan, så slår hende dog for fanden ihjel, at hun skal der bare dø, og man hæpper på, at hun bliver slået ihjel. Og det synes jeg, det er fedt, at den er lavet på den måde, og det bliver der også, altså der bliver snakket en del om det sådan i løbet af filmen med alt det her med kvindelige ofre og så videre lidt. Ja, Trier, han har jo ligesom bygget ind en hel dialog eller monolog omkring hans tag på Me Too, kan man vel godt lidt sige, når han sidder med Riley. Nå! hendes karakter, hvor han ligesom snakker om det her, om at hvis man i det her samfund er født som mand, du er født som værende the bad guy. Ja, altså, i og med, at du er født som mand, så er du per definition the bad guy i det samfund, vi bygger op til. Og det kommer nok rigtig meget af Lars' egne oplevelser med hele det her MeToo-kampagne med, hvad hedder det, Bjørk fra Dance in the Dark og så videre. Men det igen, jeg kommer ind på alle de her mærkelige sjove ting og så videre. Jeg vil sige, bare lige for at færdiggøre Uma Thurmans karakter, det her med, at man har så lidt en fornemmelse, selvom Jackson lægger ud med at sige, nu kommer der en række hændelser, det kommer i tilfældig rækkefølge. Så snakker vi også om undervejs dermed, det føles ikke som om, det er tilfældig rækkefølge. Uma Thurmans karakter her virker ret meget som den første. Ja, og det tror jeg 100%, at det er den første. Og hvad kan man så sige? Hende efterfølgende, som nok måske er filmens sjoveste sekvens. Det er hende, der den første, han kvæler. Ja, hende, han kvæler. Som nok mere er den her, altså nummer to mor. Og så efter hende, så er det sådan lidt, altså så springer vi i tiden, for det, altså filmen foregår, er det over en 12-årig periode, tror jeg. Ja, det lyder egentlig meget realistisk. Også dermed, at bilen, Lady 1, er hans første mor, men igen, det er meget spontant. Det kommer, der er en grund til det. Altså, han trigger noget i ham, som gør, at nu slår jeg dig bare ihjel, og han tæver hende flere gange, det kan man høre, man kan høre, at han bliver med banken i hovedet, og kan man også se, hvad han har gjort. Hvor den næste virker planlagt, bare utroligt dårligt planlagt, og dårligt struktureret, men er planlagt mor. Og det er tydeligvis at se, at jamen, hvis Lady 1 er den første, så er det tydeligt at se, at det er måske hende, der planter ideen om seriemorder i ham. Ja. Det her med, at du kunne være en seriemorder, man kan nærmest se, at han er sådan, ja, det kunne det egentlig godt være. Og du kunne bare grave mig ned derovre, ja, det kunne jeg egentlig gøre. Ja. Og den er ret tung, den der. Ja, den er faktisk ret tung, den der. Du ved, han sidder nærmest og gentager ind i hovedet, hvad hun siger. Så hun planter ligesom den her seriemorder idé, og også det her med, at vi får nogle flashbacks i løbet af filmen fra hans barndom. Og han ligesom også lægger puslespilsbrikkerne på bordet og begynder at sådan tænke, der går der et mønster her i mit liv her. Ja, fordi hvad kan man sige, han ytrer også selv, at han har hele tiden været klar over det der med, at han har en mangel på empati, og at altså, han som barn også har været, som vi ser, klipper altså, fødderne af en lille sød ælling, ikke? Som jo også er tegn på, mangel på empati og psykopatiske træk og, hvad hedder det, sociopatiske træk osv. Og som du siger, jeg tror, at jeg som sagt, Lady 1, det er den her hosa. Han bliver næsten tvunget ud i det, hvis man kan sætte det op så groft. Ja. Og så virker det som om, at Lady 2, og han er sådan, nu giver vi sgu lige det her skud. Altså, det kunne da være, at det her det var mit kald i livet, som sådan. Så nu prøver vi lige at give det skud, og man kan også mærke, at han er meget sådan, det er også næsten som om, at han fortryder i det, han giver hende Camille til, og han undskylder overfor hende osv. Og så til sidst, så får hun kniven i hjertet der, og så er der ligesom, så er der ingen vej tilbage, og det er så nok det, at det rigtig for alvor blusser op for ham med det her, med kunsten i at slå ihjel.
Må jeg lige fortsætte den her, fordi ja, at man kan sige, okay, det der mor 1, 2, ja, mor 1 og 2 er jo der, hvor at vi snakker om ham som den her karismatiske person, som vi lidt rooter for os med Lady Tone, og da han har dræbt hende, der med, han går hele tiden tilbage, fordi han er OCD, så det med, han sagde, men det er et kæmpe problem med en sag, mor. Det mor er generelt set bare absolut den bedste mor i hele filmen. Præcis, og vi er stadigvæk på hans side. Mm-hmm. Altså ikke fordi man synes, at hun har fortjent det. Det første mor, det var hende, man sad og tænkte, nu skal hun dø. Men ja, det andet mor, det er mere det med, ah, kom nu, du kan godt, moret, ikke? Fordi han bliver ved med at rende tilbage, hele tiden rende tilbage, og så kommer politiet og smager, bare tænker, nej, nu bliver du fanget, og han er slået en eller anden random dag. Ja, og man ved ikke, at han bliver fanget. Ikke? Præcis, man ved ikke, at han bliver fanget, nej. Og så slæver han hende efter bilen og laver sådan en blodspor hele vejen over, og så tænker ja, altså hvor dum har man lov til at være, ikke? Apropos det, han siger til hvad hedder hun, Simple senere, ja, at ej, hvor er du bare dum, ikke? Altså det var ligesom der, hvor han lidt startede, kan man sige. Så og han er så heldig, at regnen den skyller det væk for ham. Eller er han uheldig, at den skyller hans kunstværk væk? Ikke? Ja, det er jo også lidt det, de snakker om, at der er den der, han vil et eller andet sted godt opdages. Og han står jo også og bliver ved med inde i lokalet der, og sådan ligesom sige, du, sådan, altså, hvis jeg var jer, så ville jeg, altså, jeg ville virkelig gå det her lokale igennem, du, med en loop, fordi at han stadigvæk har de her tanker om, at der, han må efter et eller andet spor. Der må være blod et eller andet sted, om det så er under sofahønderne, eller bag maleriet, eller hvad fanden det er. Så jeg tror, han har lidt den der, du, sådan, han vil et eller andet sted godt opdages, i hvert fald der i starten, fordi at det måske sådan giver lidt en thrill for ham. Mm. Og det er også det, man kan jo se det, hvilket Verge også nævner. Man kan jo se det på to måder, du, er han glad for, at regnen skyller det væk, eller er han frustreret over, at nå, nu bliver jeg faktisk ikke opdaget. Altså, jeg er sluppet afsted med det her. Perfekt. Det er lidt det samme med den der bil også, hvor han sådan, det var så, det irriterede ham, man kunne se nu på vejen af, men så kommer han tanke om, nemlig det distrikt, det ligger i, politiet kommer ikke derud, og så man kan nemlig se, han tager nemlig bare de nøgler, der sådan, nå pis, og så videre ned i vandet. Helvede godt, altså. Men jeg synes også, at det, jeg ved, jeg synes, det skal lige siges til lytterne derude, at vi er fresh off. Vi har lige set filmen. Ja, den er sluttet for 10 minutter siden. 10 minutter siden, ja. Så alt det, vi siger nu, det kommer lige fra hjertet, ligesom en første oplevelses holdning. Ja. Nå, jo, nu kan jeg huske, hvad det var, jeg sagde, fordi det du sagde, Michael, det her med, at efter oplevelsen ved hans mor på Lady 2, så Lady 3 er jo, altså de her tre ladies er, Det er sådan en offentlig på hinanden, fordi mordet på Lady 3, og sådan set også Simple, det er jo lidt den her, jeg er usårlig-agtigt. Regnen skyld, det er væk, hvor folk er pisse ligeglade nu. Det kører for mig. Jeg skyder hendes børn, jeg skyder Lady 3, ud i en skov, hvor det bare sådan, det er lige meget det her. Og så gør til tid til at tage nogle fugle undervejs også. Præcis, ja, han bruger lang tid på det her. Og det ligger bare, han har skudt enormt mange Det er lang tid, han har al den tid, det er fuldstændig gyldig det her. Og så mordet på Simple, ikke, hvor han bare siger, skrig bare. Så der er ikke nogen, der hører. Skriv hjælp, han råber endda selv om hjælp. Han råber vinduet, råber om hjælp. Der kommer ingen, der er ikke noget, der sker ikke noget. Og så ser man også det her skud her udefra, hvor der er lys i husene. Folk er der, pisse ligeglade. Og jeg tror også lidt, at det er både Jacks og samtidig også Lars' kommentar på det her med, hvad hedder det, sådan, altså at vi nok igen, altså vi lever i en mærkelig tid, hvor at sådan, altså, det er fandme næsten, hvis der er nogen, der skvatter på gaden, jamen det er de færreste, der egentlig går over for at være hjælpe, og hvis man ser noget, man godt ved, ikke burde finde sted, og man egentlig godt ved, man burde gribe ind, man har måske tendensen til, eller nogen har i hvert fald tendensen til, at bare kigge den anden vej, og være sådan, Det er der nogle andre, der gør, og jeg ved da, jeg har da måske nogle gange selv godt kunne være det der, hvis der er nogen, der skvatter eller andet, så er man lidt sådan, ej, ved du hvad, der kommer sgu nok nogle andre og hjælper, eller du ved, sådan, de er bedre til den, jeg er. Ja, der er nogen, der er bedre, altså bedre udrustet til det her, end jeg er, og du ved, og det er ikke rigtig tid til lige at hjælpe. Nej, lige præcis, ikke, og det er sådan, altså, og det er jo et eller andet sted uhyggeligt, det der med, at sådan, for jeg kunne sagtens forestille mig det der med, at du kunne have, altså der kunne ske et mor i lejligheden, og næsten, altså hele blokken kunne høre det, men de er sådan lidt, har det måske ikke. Nogen ringer nok til politiet. Vi er så mange. Der er nok nogen, der ringer. Der sker noget. Er det ikke bare noget for sjov? Kan det være seriøst? Altså, er der rent faktisk nogen, der bliver slået ihjel? Ej, nok ikke. Nej. Ikke, så skruer vi lige op på fjernsynet, og så er der ligesom døde. 90-210 Beverly Hills. Jeg kunne godt tænke mig at prøve noget. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at lægge min analyse af den her film ud. Step by step. Og så kommenterer jeg gerne undervejs, men også til sidst at sige, hvad er jeres tanker om det?
Fordi min umiddelbare tanke omkring, hvad filmen her skal repræsentere, og hvad formålet den her film er, det er at lave en film omkring afhængighed. Selv, hvad er afhængighed? Det første mor med hende her Lady 1, det er lidt den der, du får ideen, der er nogen, der tilbyder dig. Lad os sige, det kan være noget narkotika. Ecstasy. Den der tilbyder dig pillen, ecstasy. Du ved ikke helt, du er lidt tilbageholdende sådan lidt. Jeg skal ikke helt, om jeg skal tage det her. Sådan, hun kommer godt nok med de gode. Altså, sådan, du kan bare gøre det over. Der er alle muligheder for at slippe afsted med det. Er der jo sådan set, du kan bare prøve at tage den her pille her. Ja. Så prøver han at tage pillen, og det er egentlig meget fedt det her. Så prøver han igen anden gang, hvor han sådan nogen planlagt det. Går ikke helt som, du ved, ikke så smooth, men ikke, men har kun prøvet det en gang før. Ikke helt så klar i spyttet med at prøve det her. Nu er det en ecstasy-pille, vi siger nu. Du kan lige så godt vel være alkohol, som det kunne være mor, som det er her. Ved, så ser vi, at han sådan stille og roligt bliver bedre og bedre, får bedre kontrol, bliver mere og mere som Mons siger mere. Altså, du kan bare råbe. Altså, jeg er on fire. Jeg bliver ikke, det går ikke galt for mig, det her. Jeg kører bare. Mm. Og det er sagt med, at han ligesom bliver bedre og bedre og bedre. Hans ambitioner bliver større og større og større. Til sidst er det her med, at han vil skyde 10 mænd på en gang med en riffel. Og hans overmod, det er ligesom det, der egentlig i sidste ende slår ham ihjel. Det er jo, eller ikke slår ham ihjel, men i hvert fald får ham ned med nakken, det er, at han går i nærmest i panik over, at han har fået en forkert patron. Mm. Han kører afsted med en politibil, og han tror, at han slår en politibetjent ihjel. Og den sidder der med sirenerne tændt, og derfor politiet kommer og alt det her. Så det er sådan for mig, at repræsenterer ret meget det her med, når først du tager fat, så stikker det af. Selvom du måske føler dig, så kører trumlen bare, så kan du ikke rigtig følge med, og det går galt for dig. Han ender i helvede. Hvor min fortolkning så er i helvede her, repræsenterer noget med, hvis du skal over på den anden side igen, hvis du skal ud af den afhængighed her, så skal du den hårde vej. Det er enten hele vejen tilbage igen, eller så er det den kravl rundt om den her bro, som er knækket og brækket. Og så ender man så med at falde ned i helvede. Altså, han kommer ikke ud af den her afhængighed her. Det var sådan min umiddelbare tolkning, det er, at den repræsenterer en form for afhængighed. De har bare brugt en seriemord, men han er afhængig af at slå folk ihjel. Han siger sågar, at der, hvor han har mødt hende her, Sofie Gråbøls karakter, jamen, det var egentlig meget godt her. Det var noget tid, siden han jagtede. Det siger barnet også sådan, har du jagtet? Ja, det har jeg, men det er mange, mange år siden, jeg gjorde det. Så klart, han mener, det er lang tid siden, jeg har slået folk ihjel. Og lige så bliver han igen, og får egentlig lyst til at tage det igen, det her stof, eller slå ihjel, og så gør han det så også, kører den igen forfra derfor. Ja, for det er tydeligt, at hvad kan man sige, lige præcis indtil den 3, og altså det er, den, altså, der, han har investeret tid i det, ligesom han har investeret tid i Simple, for han har ligesom investeret tid i Simple, kunne man måske godt forestille sig, at han har slået ihjel på sidelinjen. Mm. For han siger selv, at han er utrolig glad for Simple, mere end han burde være. Mm. Hvor det er de 3, det virker mere som om, at han har, ja, som du selv siger, det er lagt på hylden. Ja. Nu stifter jeg en familie. Ja. Fuck det. Ikke? Ved vi faktisk ikke engang, om det er Jacks børn, det der. Nej, det ved vi faktisk ikke. I to egentlig ved vi ikke, om det er Jacks børn. Der bliver bare sagt, Virgil, han siger jo bare, at nå, okay, du prøver at stifte en familie, og prøver de familierelationer. Så ja. Det kunne det faktisk sådan lidt være, ja. Ja, det kunne det sådan set godt være. Vi ved jo ikke, hvor lang tid der er gået jo. Mm-hmm. I din formodning er det 12 år sikkert. Jamen, det står faktisk også bagpå her. Der står, hvad hedder det, at det foregår over en 12-årig periode. Ja, jeg tror, at den ældste, det han er måske en 8-9 år eller sådan noget. Med den stil. Ja. Det var min umiddelbare så fortolkning af, hvad er det egentlig, den film her, den skal repræsentere. For mig er det, synes jeg, en eller anden klar billede af afhængighed. Altså, han skal igennem en masse ting, og det kører, han kommer top, og så lige pludselig går det galt. Lige pludselig kan man ikke styre det længere. Altså, hans afhængighed bliver for voldsom. Han bliver ved med at teste sig selv. Det skal blive større, det skal blive større, det skal blive større. Og sidst så stikker det af fra ham. Utrolig interessant. Ja. Og man kan jo sagtens følge den, jo. Ja. Ja. Det var alt for dagens episode. Tak for det. Ja, det var faktisk super interessant måde at tolke det på. Det giver faktisk måske også en lille bitte smule til min tolkning. Men jeg ved ikke, skal vi have Mortens fortolkning? Nej, for jeg har ikke nogen dybere fortolkning af det. Du har ikke nogen? Nej, okay. Det var bare en seriemord, der slog ihjel. Det var bare en seriemord, der slog ihjel. Jamen altså, Morten, hvad tænker du sådan om inden kører han bare lay it out? Hvad tænker du umiddelbart, i hvert fald om slutningen, det med helvede der? Altså, det er jo toneskift om noget, der sker eller andet der fuldstændig, hvor jeg tror, en anden min filmguer derude vil sige, hvad fanden skete der lige der? Mm. Og så slutter filmen. Hvad fanden skete der lige der? Er han blevet fanget, eller han ikke blevet fanget? Det er det, jeg har behov for at vide. Ja, altså, jeg tænker jo, at Verge er jo en eller anden, hvad skal vi sige, sådan en, sådan en protraktion af hans, en del af hans sind, som har observeret ham i hans gerninger, kan man sige. Hans samvittighed måske? Jeg ved ikke så meget om hans samvittighed, men måske en del af hans sind, som han har lagt væk, kan man sige. Men som altid har været der i baggrunden. Som altid har været der, men som ikke har fået, hvad skal man sige, fået sin ret. Jeg ved ikke, om det er... Du ser også dialogen som en dialog med sig selv. Ja, det gør jeg, og der er også et eller andet i forhold til, jeg skulle sige, at det måske også skulle repræsentere hans følelsesmæssige side, eller hans empathy, fordi at han jo græder, da han
får den her flashback til den her lyd med lægerne, der slår græsset og sådan nogle ting, så der kommer nogle følelser i spil, som ikke har været der. Eller hvad det var, han Så der kommer nogle følelser i spil, da han møder den her karakter, som han ikke har haft før, sådan nogle ting. Men jeg tænker, jeg ser det lidt som en sidekarakter, der, eller den her del af hans personlighed, hans sind, han har fralagt sig fra starten af, da han slår den første Lady Ildiel, som så til sidst træder ind, da han dog godt kan mærke hans aktive jeg, eller hans det han er bevidst om, og det han styrer og sådan nogle ting der. Han ved, det ved godt, at tingene de er ved at falde sammen nu, så kommer den fralagte del tilbage og hamler ham lidt som person måske for at færdiggøre ham lidt som helhed og sådan nogle ting der. Så det er måske det, jeg kom til med slutningen, og så prøver den sådan ligesom at, ja, jeg ved sgu ikke, hvad der skete der sidst. Jeg synes, det gav super god mening med den afhængighed der, men der er ikke en let vej igennem det. Nej. Så du skal enten den hårde vej tilbage, eller kravle den vej rundt, snyde, og det er der ikke nogen, der lykkes med. Nej. Jeg synes, det gav super god mening. Jeg har ikke en. Jeg er fuldstændig enig. Jeg synes også, det er forvirrende. Og det er også igen, det er bare min sådan bedste. Det er det, jeg fik ud af det agtigt. Jeg vil sige, lige da det stod på, det der helvede scene, så var jeg sådan, den er jeg ikke med på, den der. Jeg var sådan, der tabte mig. Lars, der tabte du mig, tænker jeg. Men bagefter var jeg så, det var egentlig meget fedt. Jeg kunne godt lide det. Det gav et eller andet, som gør det meget, meget unikt. Og gør, at man tænker lidt over det bagefter. Fordi selvfølgelig kan du tænke over en film, men hvis den bare kører en lineær spor, som den egentlig gør, der er jo selvfølgelig nogle ting, man kan tolke undervejs, men det er ikke sådan noget, hvor man sådan tænker, at det er helt fordrejet, som slutningen er. Så er det lidt. Jeg sad faktisk hele vejen igennem og tænkte, den her film, den er rigtig, rigtig god, for den passer til rigtig mange mennesker, fordi du kan se den, og så lade være med at tolke på den. Du kan stadig få en masse ud af den. Ja, du kan se den, og så kan du tolke en masse af de ting, der bliver sagt, de ting, de refererer til om med Hitler og med de her bygninger. Alt det, så kan du tage på træk paralleller til alt muligt forskelligt. Og der er, Lars, han er også inden for de nye og senere år blevet utrolig glad for at sådan virkelig skære sine ting ud i pap. Og det ved jeg, der er nogen, der er sådan ikke så glad for. Nej, okay. Han lærer ikke rigtig så meget. Eller jo, selvfølgelig, han lærer rigtig meget ved op til sådan interpretation. Ja. Men han er også glad for i løbet af sine film, og du ved, virkelig skære ud i pap. Altså alle de her. Som det der med, at du vil jo gerne opdages. Altså, han lader ikke seeren selv, han får ligesom, altså, du bliver serveret af det. Og det synes jeg personligt, altså det kan jeg ret godt lide. Ja. Altså jeg kan også godt lide selv at sidde og tolke videre på det og så videre, men så, jeg kan bare godt lide, at han serverer det, ligesom siger, det er det her, vi mener, ikke? Og så, men så går du så bare oven på det, lægge en masse andet tøj, føler jeg i hvert fald. Ja. Så det er sådan, for mig gør det ikke noget, og det er også det, der gør den, hvad kan man sige, nemmere for folk måske at sluge, end at hvis det var. Lad os nu sige, rigtig mange af de der forklaringer var klippet ud, så skulle du selv sidde der med lygtepælen og så videre. Ja, lige præcis. Og lige at forlænge til med lygtepælen der, det er også det for mig at finde de sådan helt klare tegn på, hvorfor jeg føler, at det handler om afhængighed. Fordi det er netop, som jeg tror, det er ham her. Altså han siger jo, at han bruger smerte. Jeg får ondt, og når jeg laver et mor, så forsvinder min smerte. Smerte, så bruger han det The Verge og siger, jamen, det kan den her metafor kan du bruge til alt. Og så nævner han selv afhængighed, mener jeg. Han siger alkoholikeren, det er flasken, hvad hedder det, sinigt, og så hvad hedder det, kører det videre. Lige præcis. Så lægger vi teten over til dig, kan vi? Lay it out. Yes. Altså igen, jeg tror som sådan ikke, der er noget facit på filmen. Og dog. Nej. Fordi så var Lars von Trier ude at sige det. Lars, jeg hører, du siger. Men. fordi Trier har egentlig, som jeg har set ret mange interviews omkring den film her, også bare for at få en lidt bedre mening, og så fordi jeg synes, Lars er utrolig interessant at høre på, både Lars her, og så Lars von Trier. Mange tak. Og hvad hedder det? Jeg har set den her film, det må være tredje en halv gang, jeg ser den. Okay. Og grunden til, at jeg har set den en halv gang, det var, at jeg fulgte ikke ordentligt med, for jeg så den sammen med nogen, og så var det sådan, den var kørt bare lidt i baggrunden, for det bare et eller andet. Og så, hvad hedder det, men jeg har set den to gange i biffen, og så har jeg så set den nu, hvor vi virkelig har sat os ned og kigget den ordentligt igennem, ikke? Og da jeg så den første gang, der i løbet af stort set hele filmen, der var jeg sådan, og især omkring Incident 3, der var jeg sådan, okay, super. Det, jeg tror, den her den handler om, det handler den 100% om. Mm. Og jeg var egentlig med på alt, altså du ved, havde alle metaforerne, og havde ligesom, du ved, sådan, hvad hele filmen, som, altså du ved, i bund og grund handler om, ud over bare, du ved, den plotstruktur, der er. Og så er det som om, Lars han er lidt sådan, jeg ved godt, I er med alle sammen, og I kan følge med. Jeg har lavet den ret nogenlunde til at følge med i for jer. Epilog. Fordi den der epilog der, den smadrer bare alt. Fordi det er så meget out of place, og det bliver næsten sådan helt eventyrligt. Man kan nærmest nævne, eller man kan nærmest gå så langt, som at sige, det bliver nærmest digtagtigt.
Fordi hele den her, hvad hedder det, epilogen, katabasis, hvor katabasis det betyder ja, nedgang. Ja, nedfald. Ja, ned, en, gang, en form for descent. Ja. Nedstigning. Nedstigning. Ja, tror jeg nok, man vil kalde det. Meget det, de gør faktisk. Mod ja, ja og, og det er jo, altså hvad kan man sige, epilogen er en bogstavelig tur til helvede. Ja. Eller en decideret filmatisering af, hvad hedder det, første del af Dantes guddommelige komedie, Dantes Inferno. Især fordi vi har den her røde hætte, som Dante tit er afbildet med. Dante, når han tager turen igennem helvede, helvede består, eller hans, hvad hedder det, guddommelige komedie, det er en tur ned i helvede, så er det skærsilden, og så er det paradiset. Det er Dantes guddommelige komedie. Jeg har ikke selv læst den, men jeg har læst op på den, men jeg har virkelig haft lyst til at læse den. Og Dante på den her tur, der bliver han ledsaget af en gammel romersk poet ved navn Virgil. Coincidence? I think not. Nej, I think so. Lige præcis. Det er, altså det, 100% det hænger sammen. Okay. Og især med, når du har det her billede, fordi når det der ene skud, som også er på menuen af DVD'en. Og noget promo. Ja, noget promomateriale også. Det, for dem, der har set det billede, hvor at... vi er på skærmen lige nu. Folk kan kigge det på skærmen lige nu. Yes, det er på skærmen. Kig. Det her billede, det ikke, er... ikke, hvis du med på Spotify, ej, så, ej, så er der... så ind på YouTube og skip til det minutmærke, vi har ved nu. Ja. Men kan du så også sætte originale malerier? Ja, jeg gør det. Så hvis vi har Lars von Triers promo her, og så har vi maleriet måske her ved siden af, der kan man godt se, at det er en direkte parallel, næsten ned til de mindste detaljer. Nå, men ja, det var så epilogen, der kommer med om det. Fordi min fortolkning af filmen, som jeg er næsten 100% sikker på er korrekt, det er, Lars han kan ret godt lide at være sådan selvbiografisk i sine film, eller du ved, sådan, det handler lidt om ham selv nogle gange. For eksempel, Melancholia handler ret meget om hans depression, det gjorde Antichrist for den sags skyld også, så altså, han er ret glad for at tage ting fra sit eget liv, hvor i min optik, The House That Jack Built, det er en film om Lars von Trier. 100%. Skift Jack ud med Lars von Trier, og skift Verge ud med os, hans publikum. Mm. Og der, hvor det stod klart for mig første gang, jeg så den, det er nemlig efter, at, hvad hedder det, til dem, der har set filmen, som jeg forhåbentlig håber, jeg har, når jeg nåede så langt derhen. efter han, hvad hedder det, slår Sofie Grobbels karakter og hendes børn ihjel, så siger Verge, for fanden Jack, du, altså, nu rører du ved det mest ømtålige emne i verdenen. Børn, du slår børn ihjel, du prøver bare at forarve mig. Og det var præcis den følelse, jeg sad med i biografen, hvor jeg virkelig var sådan... Jeg synes selv, der skal meget til, at der går noget, der går over mine grænser. Det er sådan, altså, jeg har da lyst til at gense Sala 120 Days of Sodom, som er sådan ret... Altså, de spiser lort i sådan 20 minutter-agtigt. Den er sådan meget fascistisk og sådan... Okay. Det er italiensk. Nå, derfor. Yes. Der, fra, jeg tror, 76. Det er lige en masse referencer. Der var sådan en italiensk 70'er-tid, som er meget mærkelig og bizarre. Men det er faktisk meget sjovt, fordi ham, der har lavet den der Sala 120 Days of Sodom, han, det var sgu være en del af hans sådan, trilogi, sådan en dødstrilogi, tror jeg, det var, eller sådan noget. Der kommer en dokumentar om ham, eller ikke en dokumentar, der kommer en biopic om ham med Willem Dafoe i hovedrollen. Okay, nice. Inden så længe, tror jeg. Jeg kan selvfølgelig ikke huske hans navn, det er sådan noget Passo eller noget halløj. Og det syge var, efter han lavede Salo, der, jeg tror ikke, der gik sådan måske 14 dage eller sådan, så blev han slået ihjel af den italienske mafia. Så det var sådan, ja, altså, sådan virkelig, virkelig fucked up. Men den skulle man virkelig prøve at se, den burde de også. Den er lidt speciel, og den er sådan meget... Det er meget afbildet af fascisme i Italien og sådan noget generelt. Nå, nok om det. Hvad hedder det? Nok om at spise lort i 20 minutter. Ja, ja, og det er jo så en metafor for, at eller det er instruktøren selv ved, eller det er noget, han så at sige, inden han døde, at det der, hele det her med, at de sidder og spiser lort, det er ligesom du ved, en metafor for, at du ved, så mange mennesker begynder at spise junk food. Og det, han ligesom siger, det er, når I spiser meget junk food, I kunne lige så godt bare spise lort, ikke? Fordi det er så lort. Nå, men hvad hedder det? Det var i 70'erne, altså, du. Der havde de nok ikke du, Big Mac endnu og sådan noget. Så, nej, det er selvfølgelig ikke helt gode junk food endnu. Tasty sauce og alt det der. Ja. Undskyld, tilbage til filmen, Lars von Trier. Så min fortolkning, det er, for, og det passer så godt, også når man genser den, og man sådan tænker over de ting, der bliver sagt, altså sådan, du ved, fordi Jack, lad os bare kalde ham for Lars von Trier. Fordi det er sådan, jeg ser det. Mange af de ting, Verge spørger ham om, og ligesom, du ved, prikker til ham omkring, det er også sådan noget medier for sådan noget har været ude at sige, og det er også ting, du sådan selv kan stille spørgsmålstegn til omkring Lars von Trier og hans værker. Og som de også snakker om, altså alle mordene i filmene er sat op som de her kunstværker. Ja. A.k.a. Lars von Triers film. I vilkårlig rækkefølge.
Og jeg sad faktisk sammen med en veninde på et tidspunkt, efter vi havde set den, da vi kørte, vi så den i København, og så da vi kørte hjem, så havde vi snakket om det her med, at det, sådan, jamen, det giver ret god mening, hvis det er hans film og sådan noget, og hvilke film er så hvad, ja. Hvor vi kom lidt frem til, at hvad hedder det, hende er Simbo, det kunne sagtens være, være Dance in the Dark, fordi det var sådan lidt en, noget, altså, pestilens-agtigt for ham at lave. Ja. Ja, det var bare fordi, jeg tænkte jo, at, fordi at lige da du sagde det, at man er sådan 3 år, så tænkte jeg også, at filmen og hans mor, ja, altså Jacks mor i filmen, der er jo den her scene her, hvor at man ligesom ser alle de film, han nu har lavet, eller i hvert fald nogle af filmene, han har lavet. Tænker du ikke, at det er filmen, der repræsenterer, eller hvad har du af tanker om? Jamen, det er jo så også en af de ting, hvor man kan sige, at det er en 100% selvbiografi, fordi at han ligesom selv smider en klipmontage af hans egne værker ind i filmen, og ligesom får dem sat op på en pedestal på en eller anden måde. Hvilket jeg da bare synes, han skal gøre, fordi jeg synes, han laver nogle fremragende film. Men det er også bare, du sådan, det er sådan, hvad der fanden skal man forklare det? Altså, jeg synes bare, du sådan, der er rigtig mange ting, der giver virkelig god mening. Og når du så siger det med, at den handler om afhængighed, det kunne den også sagtens handle om, fordi Lars er dybt afhængig. Af kunst. Både kunst og har, hvis ikke han stadigvæk er, været dybt afhængig af alkohol og piller og stoffer og jeg ved ikke hvad, og hvad var det, han sagde, nymphomaniac, det var det, altså første gang, han har skrevet noget ædru-agtigt, altså sådan, altså det er jo helt, helt fucked, og sådan, altså, og han lider af depression, du ved, og flyangst, og altså, han har også selv udtalt sig om, at du ved, sådan, han har angst for stort set alt, undtagen det at lave film, ikke om? Og det var det, og som man også kan se med det der, med den der, hvad hedder det, lygtepæl-scene, sådan, at Lars, han, ved, i det, han laver film, der har han det egentlig godt, selvom han... Eller skyggen er kraftigst. Ja, du ved, eller selvom han selv er ude og sige, at han synes, det er forfærdeligt at lave film. Eller, det er det altid, for det er hårdt. Og så, men han elsker det jo tydeligvis. Ellers havde han sgu nok ikke gjort det. Og der er det også det, for eksempel, da han skrev Antichrist. Der var det sådan noget med, at du ved, sådan, han skrev måske en side om dagen, og så lagde han sig i seng og var bare deprimeret. Vågte, du ved, så op dagen efter igen, skrev en ny side, og så du ved, deprimeret igen. Altså sådan virkelig... havde det ikke særlig godt. Der går også en rygte om, at det ikke er ham, der har instrueret Antichrist og sådan noget. Men der er nogle setfotos, der viser, at han er derude og sådan noget. Så, så jeg tror ikke, at altså, det kan godt være, at han har fået en masse hjælp, fordi han simpelthen bare har været så kampdeprimeret. Vi laver også det her afsnit, som er lidt mere et portræt af Lars von Trier med dig og med Allan på et tidspunkt. Og der kan det være, at vi kommer ind på nogle af de ting her. Ja, selvfølgelig. Så vil jeg heller ikke dø for meget. Nej, det er så fint. Men altså, så er du sådan... Jeg mener, at filmen er... 100% selvbiografi, og Jack, det er Lars. Og så når vi så til den epilog her, som jo er lidt peberet, kan vi vist godt sige. Inden vi når til... Det er lidt spicy. Inden vi når til Katabasis-epilogen der, jeg havde en kammerat, der så filmen, som spurgte mig, var det sådan, hvordan kan det være, den skal være så voldelig? Filmen, ja, okay. Hvordan kan det dog være, at hele filmen skal være så voldelig? Hvor jeg så, altså mit umiddelbare bedste bud, det var, at det, altså det er selvfølgelig jo for at provokere, fordi Lars kan godt lidt provokere, men der er også lidt mening med det, fordi det siger også lidt om, endnu en gang, det samfund, vi lever i, hvor vold er en så stor del af vores hverdag. Altså du ved, nu snakker vi inden filmen kort om, om det her, fordi I sad og så PewDiePie, så kom vi til at snakke om ham her, psykopaten, der tog ud i en moské og skød, jeg ved ikke hvor mange muslimer. New Zealand. Ja, i New Zealand, lige præcis. Christchurch. Ja, det skal nok passe, ja. Det skal nok passe. Hvor det jo også, altså det er sådan, altså det livestreamede han til Facebook. Altså, og jeg er 100 på, at du kan stadig finde videoer af, at han, du ved, mig og dem her ned. Og det er, altså, du, og det, altså, det er en syg verden, vi lever i, at vold er så let tilgængelig, og du ved, en så normal del af vores hverdag. Og jeg tror også, det er det, Lars han prøver at sige, fordi jeg sidder i hvert fald med følelsen, og det ved jeg ikke med jer, jeg har glædet mig til at spørge jer om det her. Det sidste, altså han når til, det er ligesom, at han vil lave, du ved, en SS-soldat og skyde 5 personer med 1 kugle, så han legner mig på række. Han når aldrig at gøre det, og jeg ved ikke med jer, men jeg var lidt sådan, jeg ville fandme godt have set det lykkes. Ikke? Jeg ved ikke, om I havde det på samme måde, men altså man var lidt sådan, ej, altså, man føler sig næsten, du er snydt for ikke at se det, og jeg tror lidt, at grunden til, at den er lavet så voldelig, det er, at man regner med, at det kommer, og når det så ikke kommer, så føler man sig nærmest snydt, fordi det bare er, så, altså man er blevet så vendt. Ja. Til at det her vold, det bare er en del af den her fortælling. Nu så jo alle de andre. Ja, jeg har set den sidste. Nu ved jeg det også, at vi har set dem uden, der bliver lagt fingre imellem. Altså, vi har set børn udstoppet i længere perioder. Og jeg synes, noget af det mest rædselsfulde i filmen, det er, altså, når han skyder Sofie Gråbøl for anden gang, fordi det er bare, du sådan, altså,
det er der helt stille, og hun ligger og ryster og piver og så videre, og så kommer det her kæmpe knald, og så er hun bare, altså, så er det bare helt stille. Jeg synes, det er så ubehageligt og så godt lavet på samme tid. Jamen, jeg tænkte også, at det er selvfølgelig ikke lige en direkte tolkning på det sidste, men hvorfor at det var, at han ikke skød mere. Jeg ser også den her voldelighed, fordi at den handler jo om kunst, og altså, nu sagde du før det her med, og nu prøver jeg bare at bakke din teori op også, Michael, men det her med, at hvad hedder det er Hammer, og det er hans film og sådan noget ting, fordi filmen den handler om kunst, og han er sådan meget lige on the nose med rigtig mange ting, hvis man er i den tankegang, kan man sige, ikke? Hvor at, jamen, jeg ser også morerne, hvert mor af hans film eller hans kunst, så det er også, kunst er, kunne jeg forestille mig, uden at vide en skid om Lars von Trier, men er en voldsom proces, også det, at du siger med, at han var en voldsom depression, og der var alle de her ting her, hvor at, jamen, Det er bare, altså det er en visuel repræsentation af de følelser, der bliver lagt i et kunstværk. Og alt det, der sker med kunstneren undervejs, når man prøver at udtrykke sig. Ja. Sådan kunne jeg også godt lidt se det. Så ved jeg ikke, og igen, jeg tror virkelig, at den her film her er sådan en... det mere man kender til Lars von Trier, det bedre er den, eller det bedre kan man forstå den. For jeg kunne også forestille mig, at det sidste her, hvor han ikke når at få skudt, eller man kan sige... Det er sikkert også en anden reference til en eller anden film, hvor som han måske har rushet lidt, eller som han føler, at det var ikke lige så clean, eller lige så, hvad skal man sige, det blev ikke kunstnerisk på samme måde. Den her, det var belagt op til at være enormt kunstnerisk og enormt flot, men det blev ikke det kunstværk, som han egentlig havde håbet på. I skulle se Køhli nu, han er helt... Det er Nymphomaniac. Det er 100% Nymphomaniac, fordi Nymphomaniac var 5,5 time lang, men Lars blev tvunget til at cutte filmen ned til 4 timer af studiet, fordi de ikke ville lave en film på så lang tid, så han blev tvunget til det, og hvis du sætter den korte udgave på, så står der i starten af filmen, du ved, som sådan en disclaimer, der står, dette er, altså, du ved, sådan, altså, du ved, Lars fraskriver sig den her film 100%. Altså, du ved, sådan, han er blevet tvunget. Det her, altså, du ved, sådan, det er ikke hans film. Men er det ikke også hans seneste film? Altså, udover The House of Jekyll? Jo, det var sidste. Jo, Nymphomaniac kom før House of Jekyll, så det giver mening i den kronologiske rækkefølge. Der, hvor den måske glipper med den kronologiske, det er, fordi vi snakkede også om, jeg er med hende med min veninde der, fordi han snakker om, at den her, altså incident nummer 3 med Sofie Gråbøl, det er sådan, altså, det var nok en af dem, han var mest stolt af. Og så ser vi lidt, altså, hvilken film er Lars måske mest stolt af sin egne? Og hvis den med Riley, det skal være Dance in the Dark, fordi at det kunne matche godt sammen til det. Det kunne også være en helt anden film, selvfølgelig. Men så går det ikke helt sammen, fordi så skulle han mene, at en af de film før det, og det kunne måske være Breaking the Waves, jeg ved det ikke. Der er en masse ting, hvor man kan læse ind i, tænker jeg, hvis man undersøger utrolig meget. Og det er også lidt derfor, jeg har set så mange interviews, for jeg vil gerne prøve sådan at ramme lidt hovedet på sømmet. Jeg er sikker på, at hvis du spørger Lars, så er han sådan... Det må du sgu selv finde ud af. Så det, jeg tænker, det er, at de siger i filmen, at moren er fortalt lidt random. Vi er selvfølgelig blevet lidt enige om, at det første, det var sådan det her med, at vi nu, hvad fanden, nu prøver vi det bare for sjov, ikke? Ja, det var da en så, god idé med det, den mor, der faktisk. Ja. Det kan jeg godt prøve. Og så den næste kvælning, det var ligesom der, hvor du prøver det. Men så giver det der, du ved, sådan, at det var en hårdsæt, det giver ikke så meget mening, fordi Lars har lavet film altid-agtigt. Så du ved sådan... Så, men, altså, ja, men han har jo sådan set også været sadist hele sit liv, jo. Ja, ja. Fødder og ting og så videre. Ja, ja. Altså. Ja, så hvad kan man så sige, at The Element of Crime, det var sådan ligesom hans breakout. Det kan man godt kalde Uma Thurman et eller andet sted. Og så. Ja, ja, lige præcis. Ja. Der er nogen, der har sådan presset om det. Okay. Nå, men i hvert fald, så det jeg tænkte bare var, at så det her med, at Nymphomaniac så... skulle være en repræsentation af det sidste, som ikke rigtig lykkedes, som han havde ønsket det, at det også passer ind i kronologien. Jeg ved ikke, om det er en af de, jeg kan ikke huske, om det var en af de film, der blev spillet, den der montage, der var. Det er lige det første, faktisk. Det er noget af det første, hvor han står pisker. Jimmy Bell. Nå ja, ja. Men og så på hans, den der epilog, eller den der, hvad er det, pro... Epilogen, ja. Hvor at, altså han skal, så skal ned, det er ligesom, han skal i gang med sådan en hvad hedder sådan en purification, eller nej, det hedder det ikke en purification, det er forkert sagt, men det er sådan,
Nu har han, nu, han har stået i noget, som, som gik imod alle hans principper. Som instruktør og som person, det, det kan han overhovedet ikke. Mm. Og så bliver han nødt til at trække sig, for ligesom at sige, jeg skal tilbage til det her. Og så går han på sådan en soul searching, eller sådan et eller andet, han begiver sig på en rejse, kan man sige. Sådan et eller andet soul searching rejse, kan man sige. Dansesrejse, hvor at han så ender i det her øjeblik her, hvor man kan sige, jamen, der er ikke nogen nem udvej. Der er ikke nogen nem vej videre for dig nu. Du bliver nødt til at enten tage den hårde vej tilbage, som du nærmest sagde i forhold til, eller prøve at komme ud, hvor at han så ender med at falde ned, hvor man kan sige, enten så igen, nu er den jo højaktuel, den her film her, så jeg ved ikke, hvordan Lars von Trier har det her nu, og sådan nogle ting der, men enten så er der, så kunne det være rent personlighedsmæssigt, at han er faldet ned i et hul, eller i hvert fald, at han faldt ned i et hul efter Nymphomaniac, sådan rent kunstnerisk. Eller så kan det også være rent filmisk, at han falder ned i et hul og kommer lidt ned i det. For mig falder han måske lidt ned i helvede, hvor at han igen kan få lov til at vise sit kunstneriske udtryk, fordi at ned i helvede er det, altså er det igen en kamp og en frygteligt, ligesom det har været tidligere. Så igen, man skal igen nok kende Lars von Trier meget bedre, end jeg gør, men det kunne måske være en videbygning. Jamen, altså, du ved, helt bestemt også, fordi altså, nu spørger du det, du ved ikke, hvordan Lars har det nu, og jeg tror, 9 ud af 10 interviews, jeg har set med Lars i nyere tid i hvert fald, når han har, så bliver spurgt, nå, Lars, hvordan har du det? Jamen, jeg har det jo helvede til. Altså, det starter han næsten altid ud med at sige, men han har det jo helvede til. Mm. Og det tror jeg, det er også et andet sted på, han har, men altså, det er jo sindssygt, ikke også? Altså, han laver en film, der foregår i USA, ikke også? Og den er filmet i Tyskland og Sverige, fordi han ikke kan lide at flyve. Ja, Det der med helvede. Jamen det kan godt, altså du kan godt se det som om han falder ned i et hul, fordi han har selv ytret Lars, at han nok ikke regner med at komme til at lave film efter den her. Har han det? Det har han har sagt, at han tror ikke, at han har kræfterne til det. Han tror ikke, at han har det i sig. Og han har snakket om, at hans næste projekt, det vil blive noget, han kalder for etyder, som skulle være 8 eller 10 små kortfilm i sort-hvid. Cool. Det har han snakket om, at det vil være hans næste projekt, fordi han er ikke sikker på, om han nogensinde kommer til at lave film. Igen, fordi at han føler sig nok så drænet, og jeg tror ikke, den her kan-episode har heller ikke været god ved ham. Men sådan som jeg ser det, fordi jeg tror godt, at man kan sætte sig fast på, at epilogen har noget med Dante at gøre. Mm. Det er, at jeg... Og det er 100%, fuck det, det er 100% sikker på. Ja, for det har også været mærkeligt at lave så stor en reference, og så tydelig en reference. Lige præcis, og også fordi, hvad hedder det, Verge, han siger selv, når de står, han siger, jeg vil gerne vise dig hernede, men du skal faktisk af et par cirkler længere oppe. Og det der er med Dantes Inferno, det er, at der er billedet af, eller undskyld ikke billedet, helvede er afbilledet som værende, er det, jeg tror det er 9 helvedescirkler, som ligesom går ned og så ender nede i sådan helvedes midte, jordens kerne, hvor Satan er et eller andet, det står her et eller andet sted. Fordi som sagt, jeg har ikke læst Dantes Inferno, jeg har læst om det, og jeg har kigget billeder og kunst osv. Og, og jeg gad godt vide mere om det, men det er sådan, at det, ja. Ja, 9 Circles of Hell og bla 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 bla. Og det er sådan en tur, man kommer på, hvis man har gjort noget skidt. Og sådan som jeg ser det, hvis vi skal se Jack som værende Lars, så ser Lars sig selv som Dante. På en eller anden måde, fordi Jack bliver gjort til Dante, i og med at han får den røde kappe på. Og man så kan se det som i at være, at det er en fortjent Dante, eller at han ligesom, du ved, stjæler det fra ham her, SP. Og der er sikkert også et eller andet symbolik, eller et eller andet for, at han hedder SP. Ham, der har den røde kåbe, som han så skyder og så tager fra sig. Så, så man kan se det som værende, at Lars føler, han har... Sådan som jeg ligesom ser det med epilogen. Jeg ser det som værende, at Lars, han føler, han har stjålet et eller andet. Om det så er Dante, fordi Dante er sådan ret kendt poet fra 1400-tallet. Eller 1400. Så om Lars, han ligesom ser sig selv, som om han har stjålet et eller andet. Og i og med, at han har stjålet det her, så fortjener han at ryge helvede. Fordi at jeg ser hele den der tur som altså en bogstavelig tur i helvede, fordi det er lidt det der, når det er med det her med Dante, de ned i den cirklerne, og man har, hvad hedder det, sejladsen på den der å der, og jeg er ret sikker på den der sø, de sejler henover, det er sådan en sø for, hvad hedder det, for tabte sjæle eller et eller andet sådan. Jeg tænker altid på Hercules. Ja, nej. De sejler henover der, hvor de der ånder, de ligger. Den har nok også en del med Dante, kunne jeg forestille mig, for det er altså så græsk, italiensk. Det er meget. Men hvad hedder det? Så jeg tolker det som værende, at Lars han et eller andet sted mener, at han fortjener
og være i helvede, fordi han har gjort noget, han ikke skulle have gjort, agtigt. Mm. Og om han, du ved, sådan... Og, altså, jeg er ikke 100% sikker, for du er sådan... Så meget har jeg sgu heller ikke lige tænkt over det, fordi det går ondt i hovedet. men fordi der er altså bare så meget, at man kan kigge på, fordi at jeg ser på den her epilog her, og hvis man ser det som værende en selvbiografi, hvilket jeg er ret sikker på, det er, han er blevet spurgt i interviews, og han vil simpelthen ikke ud med det. Han vil simpelthen ikke ud med det. Altså, der er en interviewer, en der har interviewet ham nogle gange, som ligesom lidt henter til, sådan, at han er meget selvbiografisk, er den ikke? Nej, det ved jeg ikke helt, om den er. Sådan, altså, det må jo tolke, som du ved. Altså, folk kan jo se den som værende, hvad det er. Så altså, hvad kan man sige, hvis du gerne vil se den som værende, du ved, noget om afhængighed, jamen, så kan du også det, og det giver også super, super god mening, når du siger det. Jeg har bare ikke tænkt på den på den måde, fordi at fra jeg første gang, jeg så den, der synes jeg, det stod meget klart, det er selvbiografiske, i og med, at jeg ligesom sidder og nærmest tager mig selv i, sådan lidt sådan, at Verge gentager det, jeg lige har tænkt. Mm. Ikke? Fordi jeg synes virkelig, det der med børnene, det var, altså, det var virkelig, virkelig min grænse. Ja. Og hvis ikke, der gik lidt over min grænse. Jeg synes virkelig, det var ubehageligt i biografen, og jeg sådan fik det nærmest dårligt. Og så lige det, og jeg var meget sådan, det er sgu ikke okay, det her. Mm. Og så lige så snart Verge, han siger det der, du prøver bare at forarve mig, så er bare det sådan, okay, yes, super, jeg er med igen. Du ved, nu er det ikke så slemt, fordi at jeg ved, hvad meningen er med det. Mm. Altså, du, og det er igen det, der han forklarer ligesom hele tiden det her. Igen, altså det bliver sådan skåret ud i pap for en. Også det her med arkitekt og så videre. Og det sad vi også og snakkede om det der med, at Jacks karakter, han er ingeniør, men vil gerne være arkitekt, så kan man også se det sådan, om, hvordan kan vi, altså hvordan får vi det ind med Lars, ikke? Og altså sådan, han er filminstruktør, men hvad vil han måske egentlig gerne lave? Egentlig gerne have været, ikke? Og sådan lidt inden for samme kategori. Så der er mange af de her ting, at man skal finde det materiale, der er bedst til en og så videre. Og som man kan sige det så, ja, så jeg ved ikke, om man skal kunne se House of Jack Bill som, hvad kan man sige, sådan det ultimative værk, ligesom at, der er også mange, der mener, at det måske er hans sidste film, som jeg var inde på, han snakker om, at altså, det kunne være den sidste film, og der er også det der, Hit the Road Jack, ikke, og Don't You Come Back No More, der kan du også drage en eller anden konklusion, ikke også? Mm. Og så, hvad hedder det? Ja, også bare smut med, at Lars skal ikke komme tilbage. Alle Cannes-skandalerne. Lige præcis. Jeg tror virkelig, hele det der, altså hele den der Cannes-tur, han havde med, med Melancholia, den virkelig tog pusten af ham. Altså. Til folk, som ikke lige ved, hvad det handler om, så er det her populære segment, hvor han i sin præsentation, eller i hvert fald det der, hvor man sidder og snakker om sin film. Ja, sådan en pressekonference. Pressekonference, det præcis. Han siger... Det er selvfølgelig taget ud af en kontekst, men jeg siger det her, I understand Hitler, du ved. Og det skal vi sikkert også komme ind på, når vi snakker om Lars von Trier. Jeg kunne sagtens sidde og snakke en halv time om bare hele den her Hitler-ting her, men det tænker jeg, vi kan tage sammen med... Det er bare lige så lytterne også lige, hvis der er nogen, lige ved, hvad det handlede om. Ja, men det, han blev bandlyst fra Cannes, fik det, der hedder persona non grata, hvor altså, det er der ingen, der har fået før, og det er ligesom, altså, forestil dig at få karantæne på en natklub. Mm. Det fik Lars fra Cannes Film Festival. Og så har Kan så været ude og hive i land bagefter, bare sådan, han måtte jo altid gerne komme tilbage, og så videre. Ikke? Og Lars, han er jo iskold, så da han laver den på Maniac, han melder den ikke engang til Kan, han tager den med til Berlinalen, Bjørnene, hvad fanden det hedder, tager den med dernede. BAFTA, er ikke det der? Nej, BAFTA, det er over i, det er British. Det er British, eller andet. Det hedder Berlin Film Festival. Ja, det er rigtigt. Hvor han så tog den på Maniac med dernede, det var blandt andet der, hvor Shia LaBeouf kom med pose over hovedet, hvor der står I'm not famous anymore. Mm. Mens Lars, han kommer i en blå t-shirt, hvor der bare står, altså hvor der er Cannes palmer, og så står der bare, eller de der, hvad hedder det, løv... hvor der så bare står persona non grata. fordi han jo bare er manden. Altså han er jo så fucking ligeglad. Og han har så House of Jack blevet med til Cannes sidste år, fordi at det tror jeg rigtig gerne festivalen ville, og så var det også der, hvor de sagde, nej, men han kunne jo altid bare komme igen, og så videre. Ja, ja, altså, du ved, I smed manden ud fra en festival, fordi at I ikke forstår dansk humor. Ja, lidt, man prøver lige fucking slappe af. Men det kan vi altid have en anden gang. Men man kan så se det som værende, at i og med, endnu en gang, det er min fortolkning det her, i og med, at House of Jack Built er en selvbiografi, det hus Jack skal bygge, det hus Lars han skal bygge, det mesterværk Lars han skal bygge, er bygget af hans tidligere værker. Mm. Hvilket Jacks hus jo også er, fordi han bygger jo, han finder det ultimative materiale at bygge sit hus i, eller sit mesterværk i, det bygger han af lig, hvilket jo er hans tidligere kunstværker. Ja. Hvis man skal se det på den måde. Og lidt sjovt er også, at han bygger det i
sit fryserum, altså sit arbejdsrum. Ja. Altså selv ikke nok med, at han skifter materiale 2-3 gange i løbet af filmen, men når han finder det ultimative materiale, så er han også fuldstændig ligeglad med, hvor det ligger henne. Ja, og han, hvad kan man sige, han gør det der. Altså et eller andet sted, hvis man igen skulle køre en parallel, så kan du køre parallellen til, at det er klipperummet. Ikke? Ja. Altså. Ja, egentlig ja. Faktisk ja. Jeg tænkte også i forhold til det her med de her huse her, at han har måske altid haft en stræbelsen efter at lave mesterværket. Altså hver gang han laver en film, så har han forsøgt at lave det her, det er mit mesterværk. Ja, når jeg dør, opus, præcis. Ja. Når jeg dør, så er det det her, folk husker mig for. Mm. Og som man så får set, ikke, så er det med, at jamen, hver gang at han tror, han er ved at lave det, så finder ud af, at det ikke er lavet lidt. Så scrapper vi det, og så prøver vi igen. Og han kommer faktisk tæt på noget, han får i hvert fald rigtig mange strukturer, og han har egentlig lavet skelettet til noget, men når han har lavet skelettet og skal til at sminke det, kan man sige, eller proppe væg på og tage og sådan nogle ting der, så scrapper han også det. Det er simpelthen ikke godt nok. Og så er det så til sidst, hvor han siger, som du lige sagde, Michael, det her med, at jamen, det, mit mesterværk er ikke én film, men det hele. Ja. Det sjove er jo så faktisk, at når han så laver mesterværket, når han laver sit hus, så er det jo faktisk The Verge, der peger mig i retning af, hvad han skal. Er det ikke rigtigt husket? Jo. Det er jo ham, der siger, at du har jo materialerne omkring dig nærmest. Altså, det siger han ikke ordret. Ja. Han sådan, det virker også, som om han på en eller anden måde anerkender hans fans, folk, der ser hans film, og det han siger, jamen, nu lytter jeg egentlig til jer, og siger, jamen, du har lavet alt. Du har alt for at lave den perfekte film. Og så du så siger, jamen, frysrummet repræsenterer så klipperummet. Ja. Jamen, jeg har egentlig alt med materiale til at lave mit mesterværk. Det kan være, altså, han har jo så siddet og lukket sig selv inden og bygget det derhjemme. Prøvet at gå ud i naturen, bygge det lykkes ikke. Gå hjem og bygge det igen, bygge det ud i naturen, det lykkes ikke. Og så finder han ud af, jamen, jeg har hele tiden haft de ressourcer, jeg skulle bruge. Jeg skulle bare lytte til, hvad de andre har sagt, og så nu kunne jeg bygge mit mesterværk. Ja. På den måde også lidt stort af ham at sige, hey, jeres holdning har altså også en betydning for mig, på en eller anden måde. Det er i hvert fald det, man kunne tolke i det. At jeg lytter egentlig også til, hvad I siger. Men der er også, altså der er også rigtig meget af det her provokation, som også kommer fra Lars von Trier af, fordi sådan, han er den provokatør, som han nu engang er. Og det kan vi ikke, altså det kan man ikke løbe fra. Det er 100%, han vil gerne provokere, og det er også derfor, han sidder og snakker om Hitler til Cannes Festival. Cannes Film Festival. Festivalen. Det er der, hvor man fister hinanden. Ja, Irak. Hold op. Nå, Morten. Apropos provokationer. Ej, men hvad hedder det? Så tror jeg, vi runder af nu. jeg kommer ikke med til Cannes. Men man starter også de der, altså de her steder i filmen, hvor Virgil ligesom prøver at sådan forstå Jack. Hvor Jack så bare kommer med sådan et eller andet, du ved, altså det er fuldstændig ud i ham, hvor han så siger, du ved, sådan noget, ham der Snake et eller andet, han, du ved, han godt lide at indånde hans offers sidste udånding, hvor han bare bliver råbt Jack, og så cutter den over til den anden, ikke også? Ikke? Så der ligesom, der bare kommer det der udråb, bare sådan, fuck yeah, ikke? Ja, nu kommer der den der farver, ja. Synes jeg var ret fedt, fordi, og det også giver den lidt komiske der, fordi Lars von Trier, selvom han laver nogle meget dystre og sådan virkelig melankolier, som jeg nok er, du ved, ja, mest deprimerende film, du kan se. Hvorfor er den mest deprimerende? Requiem for a Dream, eller Cream for a Dream, eller Melancholia? Man er jo altså, jeg har ikke set Melancholia, men når man har set Requiem, så er man jo helt ødelagt. Man går jo i bade, når man har set. Ja, det er med også en deprimerende omgang. Prøv at rense sjælen lidt også. Det er fandme en deprimerende omgang. Jamen, jeg ved fandme ikke, hvad den er mest deprimerende. Altså, hvad man skal sige, altså, Requiem for a Dream, den er super, super deprimerende. Man har det ikke godt, når man har set. Nej, fordi alt bare går galt. Altså, måske, altså det er måske, altså... Okay. Ja, Aronofskis Requiem for a Dream, fordi melankoli et eller andet sted også bare sådan lidt livsbekræftende, på en eller anden måde. Så den handler om depression. Ja, den er jo smuk samtidig med. Den er lidt smuk samtidig med, hvor... Det er Requiem for overhovedet ikke. Nej, den er virkelig gritty. God gamle Aronofski. Men jeg vil lige slå fast, altså, du ved, alt det, jeg sidder og siger nu her, det er ikke facit. Nej, nej. Det er min egen fortolkning, hvor da vi snakkede Mother, der var det lidt mere en facit, fordi at Aronofsky selv har været ude og sige, sådan her filmen skruet sammen, det er Bibelen. Der er ikke noget facit her, så det er 100% mine fortolkninger, så jeg lytter derude, I kan sidde og tænke, hold kæft, en prætentøs idiot. Ikke? Altså, det har I lov til, fordi det er 100% min egen. Og hvis I synes det, så skriv ned i kommentarfeltet. Altså, er Michael helt fucked? Er jeg helt fucked? Er Morten Ese den rationelle tænkende her? Og tænker, der er bare ikke nogen mening med lort her. Ja, det vil sige, og tænker, selvfølgelig er det Cannes Fest Festival. Det gør det da. altså, nu rammer vi næsten en time. Jeg synes, vi er kommet rigtig godt og grundigt rundt om filmen. Sådan,
fortolkning af den, og også sådan, samtidig med at skudt ind, hvad vi synes om den. Så jeg tænker, skal vi sådan begynde at bevæge os lidt mod en rankering af filmen, eller har vi noget, vi sådan lige sidder og brænder ind med i forhold til Jack the House Built? the Jack the House Built. Altså, det er jo meget vigtigt at sige også, fordi det er vi slet ikke nævnt, altså sådan rent filmisk, kan man jo virkelig også, altså sådan rent filmteknisk kan man også mærke, at der er sådan Triers udtryk i det, ja, det her med, at rigtig mange sådan spøjse klipninger i forhold til, hvad man ser i normale, eller i hvert fald i sådan lidt mere mainstream film og sådan nogle ting, og man kan også godt mærke, at han har trukket noget af sin, hvad hedder han, sit dogmearbejde med ind, som vi også snakker med Allan om, når vi snakker idioterne, at det her med, at jamen, det var en tid, han var rigtig stolt af og glad for, og har ligesom haft det med. Ja, det redskab, han synes, redskab, det er rigtig, rigtig godt. Lige præcis, og spændende. Han har brugt det lige siden, kan man sige. Ja, og han koblede det så med nyere teknologi, kan man sige, eller i hvert fald, jeg ved ikke, om det er nyere teknologi, det har været i lang tid, ikke? Men ja, og det er en enormt flot film, og der sapsus med mange meget, meget flotte, æstetiske billeder. Ja. Jeg trigger lige noget, Michael. Ja. Men også, altså, det er også, altså, som du siger det med, altså, Lars, han er utrolig glad for og god til at skabe malerier. Det ved jeg godt. I sin film. Nå, det er ikke mig. bare se vores thumbnail. Ja, altså, Lars her er også god til det, slet ikke det. Men Trier, han gør det så med kamera, du gør det i Photoshop, lige præcis. Jeg skulle lige få se, om det var Illustrator InDesign eller Photoshop. Du. Nej, det er bare paint. Godt gået. Men så, hvad hedder det, sådan... Han er god til det, og det kan man også se i film som for eksempel Melancholia, og også virkelig meget i Antichrist, fordi det begge to er filmet meget dogmeagtigt i løbet af, hvad hedder det, det meste af spilletiden. Og så kommer der lige nogle gange de her afbræk, hvor der bare kommer et eller andet, du ved, maleri, altså du ved, sådan noget intro eller prologen til Antichrist, er nok måske noget af det smukkeste nogensinde sat på film. Altså det er virkelig, virkelig lækkert. Halv porno. Men det er ikke derfor, det er lækkert. Det er bare smukt. Ja. Men man kan også godt mærke, og det nævnte jeg også under filmen, at von Trier er meget inspireret af Andrei Tarkovsky. Og det har han altid været, og jeg tror måske, det er en af hans yndlingsfilmstruktører. Og han har faktisk, altså Antichrist er dedikeret til Andrei Tarkovsky. Hvilket er lidt sjovt. Og man kan se det i mange af de billeder, han bruger. Du, altså, der er meget, nu, jeg har kun set en Tarkovsky-film, Solaris, som jeg virkelig glæder mig til at gense. Den var ret god, lidt speciel, men ret god. Og jeg skal have taget mig sammen til at se Stalker, men det er russiske film, så det er sådan lige... Og de er meget slow-paced, der er bare 2,5-3 timer, så det er sådan, man skal lige sætte sig ned og lige få det gjort. Men jeg vil gerne anbefale Tarkovsky, selvom jeg kun har set en af hans film. Men man kan også godt mærke, at Lars han har meget inspiration fra det, også fordi... Tarkovsky, han har altid brugt meget, hvor han har altså et stykke musik, der definerer en følelse eller et eller andet i filmen, som så bliver genbrugt. Hvilket Lars jo også gør meget i den her, med hvad hedder det, Glenn Gould, og med hvad hedder det, med David Bowie's Fame. Altså det bliver genbrugt, og der er en betydning. Altså når Glenn Gould bliver spillet, så ved du, nu er vi inde i kunsten. Og det er det, som, altså, som Lars han definerer som værende, det her det er kunsten. Og det der, altså, du kan sikkert også gå ind og kigge på, hvad er meningen med David Bowie-tracket? Så altså, hvor er symbolikken i det? Og hvorfor bliver det brugt de steder, det bliver brugt? Det bliver brugt meget sådan kaotisk på en eller anden måde. Ja. Blandt andet, hvor det snor rundt inde i fryserummet, eller hvor kameraet bare flyver igennem græsset, efter han har sagt det der med ham, der indånder sin offres sidste halvøje. Ja. Så det var egentlig bare lige sådan en lille sidenote med det der med, at man godt kan se inspirationen fra Andrei Tarkovsky. Ja. Og så har han en fun fact. Ja. The House That Jack Built er en replik fra Triers første film, The Element of Crime. Ikke The Fifth Element, det er en anden film. Så får vi lige hurtigt indskudt en full circle replik også der. Boom. Det går lige full circle i Triers liv. Jamen så synes jeg, vi hopper over i rankeringen, som går fra... Vi har også den på loftet, bare stream den, køb den på Blu-ray. Eller i Hall of Fame. Det var en DVD i disk bare. Nå. Det var Blu-ray. Det var Blu-ray, det der. Hvor er det der blå? Nå. Og jeg vil gerne lægge ud, hvis det er okay med jer. Og jeg vil sige, jeg vil købe på Blu-ray. Fordi jeg synes, det jeg tog mig selv i at tænke undervejs, det er, at den kraftede mig også vel
bygget den her film her. Og nu bruger jeg bevidst ordet bygget, fordi han bygger et hus. Lige præcis. Altså, alt er tænkt over, og det går bare igen i alle Triers film, i hvert fald rigtig mange af dem, Dogville en af dem, hvor man kan høre og se, at han bruger ting fra virkeligheden. Nazisterne tog inspiration fra forskellige måder at bygge på, og bygge deres, eller i hvert fald ham er arkitekten fra nazisternes side af, til at bygge de her... Ja, som jo bevidst lavede sine bygninger med to forskellige materialer, et stærkt og et ikke så stærkt materiale, så det med tiden kunne komme til at stå som flotte ruiner, eller Colosseum og andre ting. At Trier bruger tiden på at sætte sig ind i de her ting, han sætter sig ind i de her ting her, så han kan bruge det i sin film. Mm. Og 100% at der er nogle ting, han har sat sig ind i og brugt uger, hvis ikke måneder på at sætte sig ind i, og bare siddet og kludt sig over, kan jeg bruge det her i min film? Nej, det kan jeg ikke. Han havde en assistent med på filmen, som hjalp med, hvad hedder det, planlægning og research, blandt andet research af seriemorder, og nok også nazisterne, selvom jeg tror, Trier, han har et meget godt billede af. Ja. Han forstår jo Hitler. Det er også kun tysk, han taler, så vi andre kan altså også sådan ret godt forstå Hitler. Ja. Bare tysk. Og Lars igen, han er så fucking nice, ikke? Fordi du ved, han har fået så meget skæld ud for at sige, at han forstår Hitler, og du ved, gået verden rundt, fordi han siger, at han forstod Hitler. Så skal han lave en film. Og hvem caster han i sin nye film? Manden, der rent faktisk forstod Hitler, fordi han spillede ham i Det Undergang. Ja. Bruno Ganz, mine damer og herrer, ærede være hans minde. Mm. Han døde her for ikke lang tid siden. 71 år gammel, tror jeg, han var. Ja. Så, undskyld. Fordi jeg synes også, det er en god film. Altså, jeg var underholdt hele vejen igennem, og... Jeg så Idioterne og tænkte, det er en af mine yndlings Trier-film. Så så jeg Dogville, vi gjorde noget andet ved mig, men jeg sådan, fed film, mesterværk. Så når jeg så den her, okay, nu tror jeg, at den her, det er min yndlings Trier-film. Jeg synes hele tiden, han overrasker mig positivt, Trier. Og så tror jeg, at den her film, den er næsten alle kan se den film her. Den er lang, og der er noget med den her epilog her, som er måske lidt specielt for nogen. Og med børnemor, der er sådan lidt for nogen som også. Som er meget grænseoverskridende. Og ja, hvis du er sart, så vil... Altså, nej, det vil jeg sgu ikke. Hvis du er sart, så vær opmærksom. Vær på vagt. Ja. Men se den fulde, usensurerede version. Der bliver nemlig udgivet en censureret en, hvor at der er klippet meget af det med børnene væk, og der er også klippet det væk, hvor han skærer brystet af Riley. Så der er nogle ting, der ligesom mangler. Så se... Jeg satte på, at vi så en usensureret udgave. Det gjorde vi. Det her det var også den, jeg så i biffen. Og det var også den, der kørte i de danske biografer. Den kørte en dag i USA, en visning, som var et eller andet, jeg tror faktisk, det var pissehamrende ulovligt. Men endnu, altså det var mediestunt. Så ellers så kørte den som censureret i USA. Men er det ikke, fordi jeg synes, jeg læste en fun fact, du må lige rette mig, hvis det var, for den er ikke vurderet som R-rated, da det var, at den blev lagt ud af den, ikke PG-18 eller sådan noget, ikke? Der står dernede, at... Nå, det er R-rating, eller hvad? Nej, men det her, det er, hvad hedder danske, det? Er det, ikke? Nej, det her, jeg tror, den er 15 år i Danmark, og så det her, det er, hvad hedder det, britisk og irsk filmrating. Og i USA, der blev lavet en R-rated udgave, som var den censurerede, hvor den usensurerede, den vil være det, der hedder en X-rating, eller NC-17. Okay. Ja. Okay. Men det var min rangering. Ja. Skal jeg tage min ende, Michael? Du får lov til at runde ballet af. Jeg ligger også imellem Køben og Blu-ray Hall of Fame. Jeg tror også... Det ved jeg ikke, jeg har sgu svært ved lige at vurdere den sådan helt, for jeg kunne faktisk rigtig godt lide den. Men det er også sådan en film, hvor at man kan sige, hvis man skal sammenligne den lidt med Mother, som Mother, det var sådan en... Wow, oplevelse, altså bare det mere, Michael, du snakkede om den, og det mere, vi snakkede om efterfølgende, det var sådan et, okay, jeg har kuldegysninger nu, det er helt vanvittigt, det har jeg ikke, men det er måske det, der sådan får den lidt ned på en, eller ikke lidt, det er stadigvæk en rigtig fin rangering, ikke, men ned på køb på Blu-ray, måske noget Steelbook Edition eller andet, for jeg synes virkelig, det er en god film, og igen, det er sådan en film der, når det er, man snakker om, jeg kommer igen ind til den film, eller efter filmen, og tænker lidt, I spørger mig, hvad er din tolkning det her? Så jeg skulle lige triggers af dig, Michael, i forhold til det med filmene, og jeg synes jo, at Lars, at din afhængighed, man kunne, hvis man skal være sådan lidt firkantet, kan man jo godt sætte lighedstegn mellem jeres to vurderinger, fordi at, jamen, er han afhængig af at lave film, og det kan man måske godt sige. Så den kommer til at ligge der omkring for mig, sådan noget høj køben på Blu-ray,
ish rating. Og igen... Så for sig. Så skal jeg tænke sig. Så det var det, brød op. Nå. Hvad hedder det? Jeg har ikke tid til at snakke nu. Nej, ja. Høj, køb den på Blu-ray igen, som du, Lars, sagde, at hver gang han laver en ny film, så sker der noget nyt. Det gør noget nyt ved en. Jeg kunne enormt godt lide Dogville. Det er ærgerligt, det afsnit, det gik i lidt død. Der kommer et nyt. Det var en 10-20 minutters afsnit, der lige røg i vasken der. Ja. Den laver noget enormt fedt og prøver noget helt nyt, hvad jeg i hvert fald ikke har set før. Det gør rigtig godt for mig. Michael? Jeg har købt den på Blu-ray. Og overvejen der at købe... Jeg har den engelske udgave fra Curzon Artificial Eye, som er fint nok, I guess. Overvejer at købe den danske udgave også, bare for at få lidt ekstra godt og undertekster. For det kan være rart med undertekster en gang imellem. Mm. Ja. Også på en film som den her, fordi den er mixet lidt spøjst. Dialogen er meget lav, mens musikken er høj. Ja, og så kommer i slutscenen, der er dialogen rigtig høj. Altså, ja. Det er nede i helvede, der råber, men man sådan, næsten lyst til at skrue ned. Ja, det er præcis. Jeg vil smide den i Hall of Fame. Mm. Men jeg er også kæmpe Trier-fan. Elsker Lars von Trier. Elsker at høre på ham og læse om ham. Og ellers havde jeg bare lyst til at give manden en krammer. Altså, bare... Kom her, Lars. Når man ser den film, så har man lyst til at give en krammer, og det er lidt ligesom man har lyst til, som du sagde, Michael, når vi snakker, vi holdt en kort pause undervejs efter Mora 2, og bare sådan lidt, man har sympati for dem her, man har sympati for Lars, og hvordan man har sgu lyst til at give en krammer. Ja. Tak. Og så jeg så den til... Ja. det er ikke mig, jeg gjorde det hele tiden. Jeg så den til noget forpremiere, den åbnede KBH Pix Festivalen. Mm. Jeg så den ikke på den første store visning i den store gala-visning osv. Jeg så den i sådan en ekstra visning, der blev sat til salg. Pissefed oplevelse til København at se den. Hvor var det, var det ikke det? Nej, det var inde i Grand Teatret, inde på inde i Gågaden og i København. Ja, okay. Strøget. Og så tog jeg nemlig, så jeg, at Zentropa satte nogle billetter op, hvor man kunne tage over. Hvor er min ord, han... At se den. Ja, hvor man kunne tage over og få lov til at se filmen i Zentropas egen biograf, som egentlig bare er et skur, pretty much. Mm. En garage, hvor der så bare lige er sat nogle sæder og så. Ja. Det var ikke, altså, men så var der så, foredrag fra Peter Aalbæk og fra Sofie Gråbøl. Mm. Og der var en personlig, videohilsen fra Lars, der ligesom siger, her er min film. Den skal I sgu glæde til at se et eller andet sted. Mm. Der var flæskestegssandwich hjemmelavet, serveret af Peter Aalbæk. Kæft, det var fedt. Og så man en af Lars' gamle kortfilm, som var ret interessant at se også. Så det var super, super fed oplevelse, og jeg kan kun anbefale at gøre sådan noget. Det kostede lidt penge, men det var super, super, super fedt, og alle pengene værd. Og det var næsten lige før, var ved at gøre det igen. Mm. For det var bare en fed oplevelse. Og super fed stemning og mega laid back, og der var øl, og det var vin, og det var pissegodt. Det var en lille side note til den der. Jeg tror, jeg mødte dig på et tidspunkt i Odenses natteliv, hvor du fortalte, at det var dyrt, og det kostede penge at tage det her, og så kommer I over, og I viser billetten, og det er Peter Aalbæk, der tager imod det. I kommer over, og det er Peter Aalbæk, der tager imod jer, og I skal til at vise billetten, nej. Ja. Hvis jeg kommer herover, så går jeg ud fra. Så har du nok købt billetter. Ja, det er rigtigt, for jeg viser. Jeg står op, alligevel, Peter Aalbæk, mand, det er ålen, for fanden. Ja. Giver ham hånden, ikke også? Og håndtryk, den mand han har, ikke? Altså, giver ham hånden, og så spørger jeg bare sådan, hvor er det her, vi viser billetter? Bare sådan, hvor han bare svarer, hvis I kommer hele vejen ned ud, mand, så har I sgu købt billet. Fuck dig. Over at få en øl. Det var en fed oplevelse. Det var fandme fedt. Så hvis der er nogen, der ligesom har mulighed for, altså hvis der er nogen, der bliver lavet sådan noget igen, altså jeg kan kun anbefale at tage ud til Zentropas halløjse der, fordi det var virkelig fedt arrangement, synes jeg. Cool. Det lyder lidt som om, at Morten han er the middle way. Du siger Hall of Fame, jeg siger Blu-ray, du siger sådan set Steelbook, eller i hvert fald en højere rangering end bare Blu-ray. Så er det ikke bare, at vi sætter en Steelbook edition? Og det er en podcast her, så I skal lade være med Nick. I skal sige ja. Nå. Jamen altså, for mit vedkommende, I kan bare sætte den som altså, en Blu-ray, og så måske lige give den en lille bling. I sådan en Michael. Approved. Ja, de der logo der med S, lige nede i ånden der.
så er vi ved vejs ende. Det vi er forbi vores rejsegilde. Den her tid. Den fangede ikke, eller hvad? jo, okay. Den har du siddet på længe. Længe, ja. Rejsegilde. Det har Morten sagde 10 minutter siden. Vi afslutter ballet, så var jeg sådan, rejsegilde ville have været bedre her. Det ville have været bedre her. Jeg bruger den. Og I skal have mange tak, fordi I lyttede med. Køge, du skal selvfølgelig have mange tak, fordi du kom forbi igen. Jo, og jeg siger mange tak, fordi jeg måtte komme forbi igen. Det er altid en fornøjelse. Altid velkommen. Jo, tak. I kommer til at høre mere til Køge, i hvert fald når vi snakker Lars von Trier sammen med Allan. Og det bliver formentlig vores første portrætafsnit, som vi længe har gået i tankerne at starte op, hvor vi laver portrætter af folk. Både vi har overvejet at have folk med ind og snakke med den person. Det kan være en person, der er inde i filmmiljøet. Og så lave et portræt af ham. Så, hvem er du? Hvorfor brænder du for film? Og alt det her. Det kan også være, at vi har nogen inde, som brænder for noget. Det kan være dig, og det kan være Allan, som brænder for... ikke brænder, men har stor interesse for Lars von Trier. Vi laver et portræt over den her mand her. Så glæder jeg til det. Hvornår det kommer, det ved vi ikke. Vi skal nok lige... Folk kan måske forberede sig til det her von Trier-portræt, så man også lige kan være lidt mere med. Og jeg vil anbefale, at man får set Element of Crime, Idioterne, Dogville, Breaking the Waves, Dance in the Dark, Antichrist, Melancholia og eventuelt House of Jackbuild. Så det passer måske fint, at der går nogle måneders tid før, at den kommer, fordi så har man lige mulighed for at catche lidt op. Det vil jeg i hvert fald være de film, jeg vil give et kig, og jeg er ret sikker på, at Dance in the Dark ligger på Viaplay, og den er sublim. Mm. Den må vi have set. Mm. Og vi er Danmarks mest visuelle podcast, som jeg sagde til at starte med. I må meget gerne gå ind og abonnere på YouTube, og I må meget gerne trykke på klokken samtidig med. Bring it back! Og vi er på Spotify, iTunes og alle podcastplatforme. Og I må også meget gerne gå ind og følge os på de forskellige platforme. Og jeg vil også meget gerne give os en rankering, en anmeldelse derinde. Det hjælper os rigtig meget. Vi har nogle social medias, Morten. Vi er på Instagram, The Instawebs, hos Filmhulen. Vi er på Facebook, og hvis man gerne vil skrive til os, så kan man skrive en pb eller en personlig besked. Man kan også skrive til os på vores gmail. Ja. filmhulen@gmail.com. Så er vi på Farten, Spotify, iTunes, og vi er også på YouTube. Vi har en butik, TeePublic. Når den er ude, det afsnit er ude, så er vi også på Spreadshirt. Og på Spreadshirt kan I kun kan I købe de deciderede filmhule merch. Merch, det vil sige vores logoer, vores In for the Walking Carpet og alt det her. Hvor alt andet, Idioterne blandt andet, og alt vi vil lave løbende, som matcher noget, som lidt mere fancy pansy, de kommer altså på Spreadshirt. Og det er udelukkende, fordi at man i Spreadshirt som artist kan lave nogle kunstværker. Kæft, vi kører kunst til at forme lige nu. Vi kan lave et mor, som kan spredes i hele verden, og det synes du jeg er sjovt. Du mener TeePublic, men ja. Var det, du sagde Spreadshirt, men ja. Oh, sorry, Spreadshirt, kun vores, TeePublic, alt. Sådan. TeePublic er amerikansk leverandør. Spreadshirt er engelsk leverandør. Det vil sige, Spreadshirt er der ikke risiko for 12 på nuværende tidspunkt. Der kan være, der sker noget med i forhold til Brexit, og Spreadshirt er som sagt USA, så der kan være noget 12. T-shirt er som sagt USA, og der kan være 12. Hvad fuck er jeg rundt i det her? Det bliver sjovt for mig at reagere det her, når jeg bare sidder, hvad fuck er det, jeg er gang i? I skal have mange gange, fordi... Morten, du må gerne slutte tak her. Tak for, at I lyttede med. Og igen, tak til Michael. Hej hej. Stop dawdling and take down that walker.